Jeg har lagt en lille makro ind, jeg har lavet til jeres skærekraft, eller jeres værktøjslevetid, kan vi kalde det. Jeg har jo det her om med værktøjslevetiden, med at den kigger på det med jeres søsterværktøj og sådan noget. Jeg har lavet en makro for et par år siden til en kunde, der også havde samme problem. Fordi som det er lige nu, så kigger den kun på levetiden, i det I henter værktøjet ind. For eksempel sådan som her, hvor I har klistret hele paletten til med emner. Hvis nu, lad os sige, det var rustfri, som er hårdt slidende emne, jamen så kan den jo godt nå at brænde af. Efter første emne, så kan den være brændt af. Jeg havde et emne, der var rundt med 6 dråbeformede huller, hvor vi gik ned med koldrådsspor, lige brød ud, og så kom ned med en 8 mm hårdmetalsfræser, og lige tog resterne ud til sådan en dråbe. Så det bliver jo sådan lidt et hul eller sådan her. Så bor med 30-32 mm bor her, og så ned og dynamisk fræs ud. Problemet var bare, at når jeg kaldte værktøjet ind, og vi havde 6 emner op på planet, så kigger den på værktøjslevetiden. Om den er fin, så henter den værktøjet ind. Så dør den måske allerede på første hul. Men der er 6 huller i hver skive, og der er 6 skiver. Ja. Så hvis den så selvom du kører med mop-tool, eller hvad du kører med, så når den til at sige, hey, jeg er brugt op nu, jeg er træt, og jeg er not good nu. Jamen så kører den jo videre. Ja. Fordi den kører ind til den får næste kald af værktøj. Der har jeg så lavet en lille makro, som går ind og kigger på sin værktøjslevetid. Så hvis nu I har sådan et emne, eller bare her, hvis I nu laver, I kører med underprogrammer, til når I laver de her ting her, så er det nemt at håndtere inde i jeres hovedprogram, fordi så hovedprogrammet, så call, hvad det der underprogram hedder, og efter det, så laver jeg lige M207. Så kigger den på inde i M207. Hey, det værktøj, jeg er inde i spillet, er jeg okay, eller er jeg træt? Hvis jeg er træt, kør den ud og tager søsteren. Ja, nu siger jeg træt af det. Jeg har lige det andet der, ja, den skal nå at holde styr på. Ja. Hvad det hedder, kan den gå ind, så den går ind og siger for eksempel, hvis jeg har 8 minutter tilbage på værktøjet, men jeg har 10 minutters bearbejdningstid. Nej, så gør den ikke. Nej, okay. Den kører det over. Ja, kører det over. Og derfor skal man jo altid have en, hvis man ved, at den kan køre 10 minutter, og man ved, at man har 5 minutters bearbejdning, så er det måske en meget god idé, måske lige at sætte bare en lille smule ned, ikke også? Så der kører med livrem og sele lidt, ikke også? Fordi det er bedre at måske spare en bearbejdning på værktøjet, og så er det ikke har knust noget derinde, end det er at køre, og så bare det hele det raserer ud. Sådan er terminologien på den måde, at kunne håndtere værktøjslevetid. Sådan er det ikke sat op, at den kigger på bum. Vi kan godt, fra Flextech side, kan vi godt lave noget option af nogle ting til det. Det kan vi sagtens. Det var mere om, at jeg skal bearbejde i 10 minutter, men jeg har kun 8 minutter, så lader jeg det værktøj være, tager søstervejlet og siger, at jeg kan ikke køre, fordi jeg har ikke tid nok på det. Nej, men det er derfor, jeg har lavet den der med, at efter hver proces, så kald den der M207, fordi så kigger den på, om den er brugt op. Ja. Men vi har... Jeg ved ikke, hvad prisen er på den option. Jeg tror faktisk ikke, den er så dyr. Vi har noget, der hedder PVC Management, hvor at i det, man har kørt emnet ind første gang, så ved du, hvor lang tid bearbejder værktøj 5. Det skal man så skrive op i toppen af sit program. Det skriver man sådan, lidt ligesom I har skrevet her med nogle ting her. Så definerer man også værktøj sådan og sådan har sådan og sådan er køretid. Så kan i den der PPC Management, der kan den så se, det stykke software, det kan så se, hey, har jeg egentlig levetid nok til at køre det her, eller har jeg ikke? Ja. Fordi det kunne også godt være, at du havde måske kun én søster, men lad os sige, at du har 2 paletter her, og det er bare klistret til med rustfri emner. Så kan det godt være, at den skal altså bruge 3 værktøjer for at kunne klare det der. Jamen så vil den sige, hey, meget muligt, at du gerne vil det her, men du har altså ikke værktøjer nok til det her. Så vil den kunne komme op med alarmer. Ja, så skal vi hen og lave vores egen makro-variable-programmering, hvor du går ind i den der, så siger, den bruger så lang tid, så trækker den hele tiden den fra, skriver ind i en eller anden makro, eller ind i en eller anden
variabel, nu skal jeg bruge så mange minutter, så har du et eller andet, der er sat til en eller anden, så trækker den hele tiden fra, og så hvis det er større end den mindste tid, den har sat, så kan det bliver så lidt langhåret, Anna. Det er din opgave. Men det kan man godt gøre. Det kan man godt gøre. Man kan jo godt, jeg er ret sikker på, hvis jeg husker rigtigt, at man godt kan læse og skrive til skærekrafttiden. Jeg tror faktisk godt, du kan. Så skal man bare trække den fra. For at køre med tiden, hvis det er med tid, man kører på, altså simple load monitoren, så definerer du jo en tid, hvad er det, du har en tid til gode på det her værktøj, inden man starter. Så kan man jo så sige, inden man starter, at man minuser den her værktøjs levetid med det der, inden den overhovedet er gået i gang. Ja. Så skal man så bare lade være med at køre med, at den tæller ned i det, den kører. Ja. Så skal man bare selv regne på, at det der... Du skal ikke bruge de der, hvor du skriver levetid inde i værktøjsdataregistret, men du laver din egen variable makro. Det kan man jo sagtens. Ja, det kan du sagtens gøre. Det kan du sagtens gøre. Skrive til dem, ikke? Det kan du sagtens gøre. Men det bliver bare langhåret at håndtere. Også jeg siger, det er Anders opgave. Også fordi, at når der er så mange værktøjer, altså I har 171, mener jeg, på den her i værktøjsmagasinet, ikke også? Rimelig langt. Og så, hvad så, når der er værktøjsgrupper samtidig? Ja. Fordi så skal den så tage søsteren og noget, ikke også? Ja. Og derfor så kan man sige, så er det bedre bare at køre med det andet, synes jeg. Og så køre med lidt mere safe på. Altså, platterne, de er slidte, men de kan måske godt køre en mere. Nu står vi stille alligevel, ser på drejet det lort, og så kom videre. Ja. Fordi at mandearbejdstiden er jo i dagens Danmark meget dyrere, end bare at se på den der til at spytte nogle emner. Så er det bedre bare at se på ny fræser, kør. Og afhængig af, hvad fræser man kører med, altså om det er platter, eller om det er solide hårdmetalfræser, eller hvad det er. Nogle mærker er der stadigvæk dyre, det. Men jeg kunne forestille mig hernede, der er kig på så meget af sådan noget i forvejen hernede. Så man ligger måske ikke at køre med en 1600 kroners 12 hårdmetalfræser. Ja. Tror jeg ikke, jeg gør hernede. Har jeg et par få kunder, der gør. En 12 mm fræser, der koster 1600 kroner, det er jo... Min optik lidt sindssygt, men den skal godt nok holde lang tid for at tjene sig ind til en, der koster 400-500 kroner. Men fred være med det. Men vi har software, der kan håndtere det der med at kigge levetiden. Har du levetid nok i det? Men det er et stykke software for sig. Jeg ved, PT er det lavet til, at man egentlig har palettefuld på, at man har, du ved, noget 5 eller 6 eller 10 eller 12 paletter på herude, som der også har været snak om det der herude, ikke? Nu kan man sige, hvis der bliver gjort, som der også snakkes lidt om, at smide det op til et FMS-system, altså som ligesom de andre derovre er, så er jeg sikker på, at man bare kan lave det om. Altså det er et Windows-program, så det er sådan noget ligesom at trykke her, kommer det op. Så kan man se, at paletten, den der palette, den er valgt til, at der skal køre det der program på den palette. Så kan den stå som rød, paletten, så bliver den rød, fordi hey, jeg kan ikke køre. Der er ikke nok levetid, eller der er måske noget andet i vejen, eller et eller andet, ikke? Eller emnet er måske ikke blevet skiftet. Nej. Det kan også være, ikke? Så vi har sådan ting. Ja. Problemet er ikke så meget, når vi kører alu. Problemerne er mere, hvor jeg kan se det med hensyn til vores, når vi kører de her stålbrackets også, at vi skal være sikre på, at der er levetid nok på til aftenholdet også, ikke? Fordi det er typisk ufaglærte, der bare står i arm og ben, for at sige det mildt. Og ikke ondt, men der er bare nogen, der er bedre end andre, og det er også noget med hørelsen. Nogle, de kan jo stå på nede i den anden ende af hallen, så kan de høre. Der kører det. Det der DMF 400, den enten så siger den ikke noget, fordi den ikke kører, eller også, det er kraftet med knivhovedet nede på MF 400, det er ved at splitte sad, ikke? Og der er bare nogen, der har bedre hørelse og fornemmelse på det end andre. Ja. Sådan vil det bare altid være. Og sådan er det. Og så er det for folk som og sådan, kan vi på en eller anden måde på et eller andet tidspunkt programmere os ud af noget, hvor sige, jamen, hvor mange emner er der tilbage, eller hvor lang tid? Ja. Jeg kan bedst lige regne hjemme, og så kan man sige, hvad ved nogen, hvor meget han kører på en aften, ikke? Ja. Så kan man sige, jamen, er der liv nok til, at han kan holde den der igennem? Ja. Eller skal vi nu gøre noget aktivt her fra middagstid til indtil vi går hjem? Ja. Med at få skiftet værktøj og få målt op og lige få kørt en eller to emner, ikke? Så vi er sikre på, at det er kontrolmål. Men så kan I jo også bare tage det som en altså for eksempel en eller anden skrubcyklus, det er en helt den der cyklus der, det er et antal-agtigt, ikke også? Ja. Så kunne jeg forestille mig, at man kunne, i stedet for at køre tid, så kunne man køre antal,
og så bare selv til en ned hver gang. Fordi at det der antal, det er lidt irriterende. Må jeg godt erkende, selvom jeg skal snakke for. Men det tæller på noget antal cykluser. Ja. Så du kan ikke bruge det til fræsning. Fordi det har jeg også et par gange tænkt, at der kører vi sådan en fræscyklus. Men det gør den ikke. Det bruges det altså ikke til. Det er til sådan noget borecyklus og sådan noget der. Ja. Men så skal man jo lave ind i programmet, at den selv går ind og tæller en ned på den, ikke også? Ja. Så kan man gøre det sådan der. Ja. Og ellers så skal man regne ud af, hvor lang tid har den kørt. Bum. Jamen det tager sådan og så lang tid at køre emnet, når den står på 100% og med fuld æb. Det tager sådan og sådan tid. Fint. Så ganger man det op til 30, fordi det var 30 emner. Fint, så ved du, hvad tiden er. Og så måske minus 5 minutter. Fordi så er der lidt i banken, ikke også? No. Sådan tror jeg havde gjort, personligt. Fordi så må man hurtigt videre og have noget op at køre. Og der skal køres meget, før man tjener det der ind nogle gange. Man skal effektivisere, synes jeg. Men nogle gange så kan man også bruge rigtig meget tid på at effektivisere, uden at man egentlig har nogen gevinst af det. 5 sekunder, det skal man måske ikke stå og jagte alt for meget. Fordi det er ikke mange kopper kaffe, man skal nå, inden det er noget for langt i hvert fald. Ja, vi kom rimelig godt i land med dem der. Ja. Vi er gået fra at lave 800 på 14 dage til at lave det på 3 dage. Ja, men jeg har lavet et tidsstudie på nogle af jeres emner her, for at egentlig vi fik solgt maskiner ned til. Og der er over halveret jeg tiden fra, hvad jeg havde gjort derovre på de andre. Og Per han sagde, at de havde også gået meget ned for min tid, siger jeg, men jeg bliver nødt til at være konservativ. Fordi jeg ved ikke, hvad fræser I bruger hernede. Og nogle kunder er mere villige til at gøre det ud af end andre. Så derfor så, jeg er også konservativ også, men der jeg kunne se, at jeg allerede halverede den med, og det var med 100% sikkerhed. Og kunne jeg næsten godt regne ud af, og må der fandme være et salg der, det vil da være fuldstændig åndssvagt ikke at gøre det. Der er også en god forbedring, markant forbedring. Ja, lige nøjagtigt, fordi det her, det var så god en case. Altså, med de emner, I havde stykkeantal på, og nu kunne jeg høre på Per, at der allerede, det lyder til, at I skal lave mange flere af dem. Jamen, det er jo simpelthen så dejligt. Altså, det er jo både fedt for os, fordi vi har fået en ind at stå, men det er også fedt for jer, fordi at der kommer altså bare et flow igennem. Okay. Og forhåbentlig skulle I ikke stå og ændre for meget på radioskommenteringer og alt sådan noget der, vel? Det skulle gerne bare sprøjte derud af. Det er det også. Har du aldrig lavet så mange før? Også det der med, at nu kan vi køre rundt op. Nu vil nok godt også have lavet, måske derovre. Ja. Nu kører vi rundt om emnet, hvor vi kører dernede, vi kun rammer siderne. Ja, fordi jeg holdt nede på. Ja. Nogle gange så, altså man kan sige, der er jo selvfølgelig noget råmateriale spild i at lave den på sål. Men. Ja, det er givet godt ud kontra, der står i, fordi der har været, vi har kastet rundt med materialerne på lastbilen, ikke? Ja. Sævefolkene har savet, og så er der mærker, det vil sige, så står der nede på en båndpose. Store riseskraber ind igennem. Der står en mand nede på båndposen, og så går han fra, og så kan han ikke stå og skifte på maskinen, og står nede på båndposen. Det arbejde nede på den båndpuster, det er bare. Ja, det er lort. Men det er altså bare øretævende. Så står han ikke og føler i en anden maskine. Nej, lige nøjagtigt. Så er det bedre at give ud, og så fordi aluprisen, og så bare have noget sål på, derfor lavet det færdigt, helt meget rundt med godt slettelæg på og det hele. Bum, for det færdigt, vend det op, så skal det bare lige køres ind over, så lige en rejsning på måske, ikke også? Eller er der nogle huller, så er det ikke også? Men så er det færdigt, og så er man bare sikker på, at der ikke er nogen mærker.